Hvornår siger man en kaffe? Og hvornår siger man kaffen? En kaffe er ubestemt form, og kaffen er bestemt form. Ubestemt form bruger man normalt første gang, man taler om noget. For eksempel, jeg vil gerne have en kaffe. Næste gang, man taler om den samme ting, så bruger man bestemt form. For eksempel, kaffen er god. Det vil sige, nu taler vi om den kaffe, som vi lige bestilte før. Et andet eksempel kunne være, jeg har en dreng og en pige. Det er første gang, vi taler om dem. Derfor bruger vi ubestemt form. Drengen er 3 år gammel, og pigen er 1 år. Nu taler vi om de samme ting igen, nemlig drengen og pigen, og derfor bruger vi bestemt form anden gang. Hver gang vi taler om en ting igen, bruger vi bestemt form. Vi bruger også ubestemt form, når vi taler om noget generelt. For eksempel, en bil er et almindeligt transportmiddel for mange familier. Vi taler ikke om nogen bestemt bil, men om biler generelt, og derfor bruger vi ubestemt form. Det gælder også i flertal. For eksempel, cykler er meget populære i København. Igen taler vi ikke om bestemte cykler, men om, at der er mange cykler i København, fordi mange mennesker i byen cykler. Derudover bruger vi bestemt form, når vi taler om noget, som alle normalt kender, f.eks. solen eller politiet. Når vi taler om kroppen, f.eks. venstre hånd er der, hvor tommelfingeren peger til højre, eller han havde ondt i armene efter træningen. Når det er klart for alle, hvad der tales om. Under corona foregår danskundervisningen især online. Eller, da familien sad og så film, gik fjernsynet pludselig i stykker. Og når vi taler om noget, som hører til en ting, vi allerede har nævnt. På en sprogskole arbejder kursisterne med dansk. Eller, han har lige købt en ny bil, men motoren er allerede gået i stykker. Vi bruger også tit bestemt form efter en præposition, når det handler om et sted eller en placering. For eksempel, David elsker at køre i Batmobilen. Eller, manden kører op ad rulletrappen. Og om fredagen går vennerne normalt i byen.